mandag morgen og er lidt træt fra i går. Men dejligt er at gå her på Lyngby Gymnasiet, som er et innovationsgymnasie, hvor vi får udleveret iPads i stedet for bøger. Men mandag morgen er lige så stemt, nu når jeg har mine bedste venner her på skolen. Det gør min dag meget lettere, og gør, at jeg glæder mig til at komme i skole. Yes, så er der skolegruppeturnering med drengene, og jeg glæder mig så meget. Jeg håber, vi vinder, at det kunne være så fedt. Og dejligt, at jeg lige har fået 10 i min danske stil. Det er også meget lettere at skrive stil, når man tænker nye tingene anderledes. Det er så skønt, at vi arbejder så meget i grupper. Det styrker vores sammenhold på gymnasiet og på tværs af klasserne 100 gange bedre.